Jeg har fået lov at interviewe Emil fra Iron Planet. Hvad er dit forhold til YouTube? Mit forhold til YouTube, det er godt. YouTube, det kan gøre mange ting. Mange rigtig gode positive ting over for unge mennesker, som mangler nogle rollemodeller at se op til. Som mangler noget motivation i hverdagen, som mangler lidt underholdning til at holde humøret oppe. Så jeg synes, det er rigtig godt i forhold til YouTube. Hvilken slags YouTuber er du? Jeg er ikke en blogger, som mange YouTubere er. Jeg er en YouTuber, der laver sociale eksperimenter, pranks og sketches en gang imellem. Hvornår begyndte du med at lave YouTube? Jeg startede på YouTube, da jeg gik i 2G på gymnasiet, og det vil sige, der har jeg været 18 år. Hvorfor begyndte du at lave YouTube? Jeg begyndte at lave YouTube, fordi jeg synes, at jeg manglede lidt sjov i min hverdag. Jeg gik på det her tidspunkt i 2G, som sagt, på gymnasiet, og det var lidt en kedelig tid, og jeg synes, jeg havde mange kreative og mange ting, jeg gerne ville ud med. Nogle sjove ting, som jeg tit havde i tankerne, og derfor så prøvede jeg at lave nogle videoer med min kammerat, og så synes vi, det var sjovt, og så kom jeg egentlig bare blevet ved. Kunne du finde på at lave den såkaldte bøssetest eller lip challenge på din YouTube-kanal? Nej, det kunne jeg ikke. Har du et godt råd til nye YouTubere? Vær dig selv. Lad være med at sætte en facade op, og altid tro på, at videoerne kan blive fede. Og selvom det går skidt i starten, så hold din motivation kørende, så du til sidst kan synes, det er sjovt at lave videoer. Tusind tak, fordi du gad være med. Det var bare lidt.